Hallo, mit navn er Jesper. Mit navn er Kasper. Og vi to, vi har et radioprogram. Radio Fritteren. Vi sender mandag, onsdag og fredag. Det er sgu kedeligt det der, Jesper. Det fungerer ikke. Altså, det er jo hammerkedeligt. Det er jo to fyre, der bare sidder og snakker ind i kamera. Der skal være noget nyt. Specielt. Mere underligt måske. Det ved jeg ikke. Ja. Altså, mit navn det er Jesper. Og mit navn er Kasper. Og vi to, vi har... Hvad er det? Ja, det er for dumt det her. Hvad? Altså, jeg blev kendt som ham, der sender radio med en hest. Det er jo ikke en hest. Hvad siger du? Det er en engang. Prøv lidt til sakten. Kan du huske der, hvor gæderne de skreg fuldstændig vildt, nærmest som mennesker? De kom ind over sangen, Taylor Swift og sådan noget. Ja, det blev kæmpe stort faktisk. Det gjorde det nemlig. Hvad hvis man vender den om? Hvis jeg skal have en ged? Så et menneske, der siger som en ged i stedet for. Vi kunne lave en reklame sammen. Det der Føtex og andre, der har gjort noget. En catchy en. Nu kan du ikke huske Radio Fritterens fødselsdag. Der lavede vi jo en sang. Vi samlet her i dag, for fritteren den skal sgu have. Det er skide fedt. Okay. Det er rigtigt. Kom til at gå. Fed idiot. Vi kunne også prøve at lave en Jacob Holm. En Jacob Holm? Hej, jeg hedder Kasper. Husk at lytte til Radio Fritteren mandag, onsdag og fredag. Det bliver helt vildt hyggeligt. Fuck. Jacob Holm. Ja. Lad mig høre dig sige Om vi har været så meget pædagogisk indtil videre, og søgt at få folk til at grine, også bare tro dem til at lytte med. Altså appellere til frygten. Ja. Det virker umiddelbart nemmere. Altså. Ja. Jeg vil bare se lidt farligt ud og sige nogle forfærdelige ting. Det kunne måske ikke mere. Hold da fucking ude. Nej. Vi er trætte af jeres pis. Nu har vi kraftedme fået nok. Jeg sendte radio i fucking 2 år. Eller halvandet år, tror jeg. Halvandet måske. Jeg er ikke lige faldet på det. Og det er for fucking konsekvent. Hvor mange likes har vi fået på vores Facebook-side? Det er ikke fucking nok, så vi har været i fucking kemilokale, mand, og bare drønkøbt løs. 2 væsker. Ja, det er mig. Nå, nej, ja. Hvem er det? En mor? Ja. Kan du hils? Jeg skal svært. Nej, men vi sidder bare lige og laver noget video. Så. Ja, men jeg skal nok lufte den, inden vi går i seng. Ja. Skal du spise nogle i dag? Jesper, kan Jesper spise med? Vi skal have frikadeller, så. Han kan ikke lige tage det, så. Jamen, vi ses senere. Hej. Jeg har fucking fået nok, mand. Kunne du lufte en mine? Ja, det ligner fra hjem. Går du bare noget like, ikke? Eller lige... Radio Fritteren! Okay, nu siger jeg noget lynhurtigt. Det er primitivt, og du må løse mig i løgne. Vi spiller på 6. Vi spiller på 6, selvfølgelig gør vi det. Altså, jeg tager en armbånding i ny og næ, og det ved jeg, du også gør. Vi kan godt vise overkroppen på ham. Det kan vi sagtens, og 6 fungerer. 6 sælger. Og så rammer vi den målgruppe, vi sjældent rammer. Kultmålgruppen. Mm. Det kommer til at vælge en kvindelig lytter. Det er fantastisk. Hej. Vi er Radio Fritteren, og vi elsker hygge og IRMDD. Ja, det fungerer slet ikke, det der. Altså, vi kan jo ikke køre efter det samme manus, og det ligger her med det her tøj på. Det klinger jo fuldstændig anderledes nu. Det fungerer slet ikke. Nu er ret. Det fungerer overhovedet ikke. Jeg er træt. Jeg er meget, meget træt. Der er flere der mere. Giv det.
Nå, de med sten. Radio Fritteren. Mandag, onsdag og fredag. Fra 17 til 18. Lyt med. Det skal nok blive godt.